Og så er vi ellers klar til den anden kvartfinale herinde på vores store scene. Vi fik sendt Vejle videre før, og det var jo en overraskelse, i hvert fald vurderet ud fra, hvordan det var sluttet i grundspillet. Nu er spørgsmålet så, om Silkeborg de kan skabe det, der vil være en solid sensation at sende FCK ud. Hvad tror du? Det vil det være. Det vil være en kæmpe sensation. Nøglen, tror jeg, hvis Silkeborg de skal have succes, det ligger faktisk i manden, der sidder ved controlleren nu, Adel. Han skal kunne lukke af i en hel kamp og sørge for at give et udmærket udgangspunkt videre til Pillen, som har evnerne til at kunne lukke kampen mod enhver modstander. Men det er altså FCK, de er op mod, og de har vist skræmmende styrke, når det er nødvendigt. Så for at der ikke kan komme de her skud, men der kan... Fortsat rundt af, der går nærmest i Jørgensen, prøver han igen. God redning. Det er holdt i spil af Marcuso. Og hvis det første skud ikke var blevet blokeret, så havde den været i kassen, er jeg sikker på. Ligger så et højt pres her med 6 mand. Det er snart, han mister bolden, Marcuso, men så kan det gå hurtigt den anden vej. Og det gør det her, ja, der er plads på venstre kanten. Store muligheder, ikke faktisk, for Adelovic. Så, der var den, nej! Stærk redning derinde. Og endnu en advarsel til Marcuso, altså både Lira og Maldini. Ja, der er så forskel på de her dommer, man får tildelt i FIFA-spillet også. Snakket lige med en alt, men han sagde, der er en med et bestemt hår. Han er bare altid den sure dommer, og han giver altid gul kort på de her små kropstaklinger. Det skal man også være opmærksom på! Korten lige spillet ud, og det er altså godt spillet af Adel, det her. Det er typisk Adel-spiller, der er pladser ind for... Der var det! Alle! 1-0 til Adelovic og 1-0 til Silkeborg IF på en af de allerbedste flade indlæg, vi har set i hele turneringen. Det var bedre end Niklas' offense. Men han kan se ham. Han kan se Pelé løbe derop og spurte ind mod værste, og så skal den bare times, og den blev timet til perfektion her. Men man må også sige, at Adel står fint og har ikke levnet meget. Mange muligheder. Her kan det være, der kommer noget. Men det kan gå ud! Ej, hvor er det vildt! Det kommer ud af ingenting, og han ser over i højre. Altså der, hvor målmanden egentlig står for at skal dække, men han sidder bare. Så præcist. Ja. Og nu har de udbane mål. Nu er det bare vendt om. Kan ikke komme frem der. Og se der. Nej, mand. Lidt under en halvleg tilbage. Vi har La Coqueta. Glemmerne. Det er så sindssygt. 2-1. FC København på en blændende mål fra Marcuso. Ja, sidste chance. Og så kan det altså gå den anden vej. Sidste chance til Marcuso. Fantastisk fart. Holder altså på den på en eller anden måde. Lever fortsat. Stadig Ronaldinho. Ej. Det der. Det er fantastisk. Hvor er det et vildt mål. Sikke en måde at lukke det her ned på. Super udgangspunkt for Arke. Men ja, sikke en soletur ud på den højre flanke. Man ser, hvordan Adel han allerede tidligt i forløbet her prøver med en glidende takling. Fordi han ved, at det bliver farligt, hvis Marcuso kommer ind i feltet. Og det er bare verdensklasse. Og Adel ved godt, at det her det er slut. I hvert fald i første omgang håndslag de to spillere imellem. Marcuso kommer altså flot tilbage fra 0-1 til 3-1. Lige om lidt, så er det Pilen og Arke, der skal i aktion. Så er Arke ellers tilbage på scenen igen. Han var med de første fire runder, fik sendt FCK godt i gang. Og ja, nu er det nu for Arke, for verdensmesteren fra 2014. Og det ser jo fantastisk ud, det er udgangspunkt, han har fået fra Marcusos side. 3-1 påkrævet, bare for at få uafgjort og fremtvinget omkamp for Pilens side. Men igen, hørte også, han sluttede virkelig grundspillet rigtig, rigtig fint. Der stod jo også for presset til allersidst, da det galt mod AC Horsens. Det gjorde han. Så er der plads til Arne. Glemmerne godt spillet det her. Sådan gør man det. Absolut intet at komme efter. Pil man ud til at tage et sats og rykke keeperen. Og det bliver altså udnyttet flot. Arke 1-0. Nu kræves det tre ubesvarede mål fra Silkeborgs side. Bare for at få uafgjort. Ja, der bliver også rystet på hovedet af Pilen. Lidt af resinerende. Lad os se, om Arke han kan lukke det endegyldigt her. Afvinder står lige på den. Og så får han et straffespark her. Der er ingenting der jo. Der er ingenting. Nej. Rører ham jo ikke, altså. Ja, jeg giver film ret. Jeg synes heller ikke, der var så meget, men okay. Det var tynd. Vi har haft et enkelt indtil videre. Det bliver altså brændt. Det gjorde den her også. Det gjorde den her også. Nede langs højre siden. Altså nu måske en mulighed. Der var den. Udligning fra Pilen, så får han trods alt
et trøstemål at gå hjem på. Kræver to mål ubesvaret for at hive en omkamp ud af det her. Ja. Det er næsten umuligt. Kommer ikke til at ske. Det må også være potentielt føringsmål undervejs, så har godt kommet tilbage med Pilmer. Det var vel sagtens det. Her dommeren giver lige lidt. Ja, her slutter det så. Tillykke til FCK. Tillykke til den tilbagevendte Arke. Samlet 4-2 sejre over et hårdt kæmpende Silkeborg-mandskab. Det betyder, at vi har den første semifinale klar. Det er FCK mod Vejle. Når vi kommer tilbage, så skal vi se, hvordan det gik i den anden kvartfinale. AGF mod FC Midtjylland.